koger vandet. Så er det tid til småkager. Men vi har jo ikke nogen småkager. Så laver jeg bare nogle selv. Ja, jeg finder nogle ingredienser, så putter jeg det i. Ja, det skal jeg nok sige. Så er der kakao. Kakao? Ja, sådan en god kakao. Rosiner, det bliver rigtig godt, det bliver sukker, jeg har også skimmet. Sukker er en god ting, ja. Salt. Så er der ikke kun salt. Jo, salt, det skal der helt sikkert ned i kage. Der var lidt. Ja, så noget paprika, det kan også have noget kulør. Kulør, ja, kulør. Så bliver de også dejlige farvede. Så skal det bare i ovnen. Og så skal vi vente. Nej, hvad skete der der? Det må være en sikring. Vi går ned og skifter. Okay, du går over. Jeg er Det er helt lige mørk. over. Er du sikker? Ja, her. Okay, hvor er den? Her, prøv at skifte nu. Ja. Det var godt. Nej, det er ikke noget. Er du ikke væk? Det var. Jeg tror, vi skal. Lad os gå over på igen. Kom. Men vi har glemt noget. Nå ja, småkagerne. Det dufter sammen godt. Det er rigtig godt. Ja, det. Hov, var det ikke telefonen? Du må have det taget. Ja, jeg løber over her. Er det Mathias? Ja, hej mor. Ej, har han ikke taget den? Har du tjekket småkagerne? Fuck, småkagerne! Ej, det er rigtigt. Nå, så er småkager. Uha, sikke en gyser. Velbekomme.